Hej. Videoen i dag, den er usædvanlig på flere måder. For det første, så er det en torsdagsvideo, og jeg kan simpelthen ikke huske, hvornår jeg sidst har lavet en video til om torsdagen. Men øh, det er den her altså. For det andet, så er det en video, som jeg laver fuldstændig uden noget som helst form for øh, manuskript. Øh, det er heller ikke tit, det sker. Grunden til, at jeg laver den... Det er, ja selvfølgelig kan man sige det, nu har jeg jo været syg, og, øh, og det betyder, at jeg faktisk er lidt bagud på video. Jeg plejer jo gerne at lægge en 2-3 video ud hver, hver uge, øh, og det plejer at være mandag, tirsdag, onsdag. Øh, nu har jeg så været syg, så jeg har ikke haft mulighed for at lægge noget ud. Øh, men det handler faktisk lige så meget om, at der er noget væsentligt, jeg godt lige vil pointere. Den seneste video, jeg har lagt ud omkring øh, mit møde med... Øh, der var teamet og Nasimuddin i øh, i København på på øh, Der er der kommet nogle kommentarer, øh, hvor, hvor og jeg læser ikke nogle kommentarer op altså, men nogle af de her kommentarer, øh, de udtrykker, jeg vælger at kalde det for en bekymring, øh, en bekymring om hvorvidt jeg sådan er er faldet for, for den her venlighed, jeg blev blev mødt med, øh, da jeg da jeg kom til København. Og øh, Ja, jeg har, egentlig, jeg har egentlig svaret på, på nogle af de der øh, kommentarer, øh, og jeg ved ikke rigtig, om jeg begynder at spekulere på, om jeg bør fortryde, øh, at jeg har, har svaret på det. Øh, men under alle omstændigheder, så er der altså lige nogle ting, der skal sættes på plads her. Grunden til de her kommentarer, det er, at jeg i videoen taler meget positivt om den rigtig fine, venlige modtagelse, jeg fik. Og øh, det står jeg naturligvis ved, øh, fordi det var en venlig modtagelse. Øh, bekymringen den går så på, om jeg nu er faldet for det, og om jeg øh, har, har ligesom tænkt, uh nej de er så søde og rare, og så må jeg nok have en anden indstilling til, til de her dager Prøv at høre, lad mig sige at det fuldstændig klokkeklart, det ændrer absolut ingenting for mig, overhovedet. Jeg har på et tidspunkt begyndt jeg at, at, at skrive sådan et, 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 et lidt længere svar, øh, hvor jeg faktisk øh, blev rimelig spids i det. Øh, og så var det, øh, at der, der ligesom slå en tanke ned i mig. Nemlig den tanke, at måske er det her egentlig bare udtryk for en, en bekymring. Øh, og jeg. Ja, altså nu, nu prøver jeg bare at sige det, sådan som jeg alligevel bare tænker det. Og det kan være, at jeg tager fuldstændig fejl, og det kan være, at du sidder derude og tænker, okay Per, nu øh, sætter du, du måske den her kanal lidt højere, end du bør. Og det, det, det er fair nok. Men jeg fik bare den tanke. Kan det være, at der er nogen, der sidder derude og tænker, nu har vi øh, endelig fået den her øh, islamkritisk kanal på dansk. Øh, som, som kører på og som holder fast og så lige pludselig så, øh, så er der en risiko for at, at Per fuldstændig øh, mister al fornuft og rationalitet fordi, oh at jeg er så søde derinde på Akseltov det, det er det jeg bare er nødt til at sige nej, overhovedet ikke på at det ændrer absolut ingenting man behøver faktisk ikke engang at være øh, ekspert i islam. Man behøver ikke at, at have en forfærdelig masse viden om islam, for at kunne gennemskue, hvad det er, der foregår, øh, når man møder de her dava Det er lidt som når man for eksempel øh, går en tur ned af strøget, eller man øh, kommer ind i Bilka, øh, eller man øh, står på... Øh, det, store tog ind i Kolding Storcenter, eller hvad det, nu er. Og der så står sådan nogle øh, sælgere, sælgere, som telefonsælgere, dem der gerne vil sælge telefonabonnementer. De der sælgere, der er sådan lige lidt for kvikke og lidt for smarte. Så er man jo godt klar over, at al den venlige modtagelse og alle de søde ord og al den ros, man får, der er man jo godt klar over, at det her, det har ikke noget som helst at gøre med, at de synes, du er fantastisk. Det ved man jo godt. Man ved godt, at det der, det er salgsgas. Det er salgsgæmik. Det er ikke andet end reklamegrejle. Og det samme gør sig også gældende, når man møder et uh, davor team jeg har, jeg har valgt simpelthen at, at, at tage den her uh, tilgang, til, til be bekymringen altså at det er en, en bekymring en oprigtig bekymring så jeg vil bare gerne sige til jer derude der er bekymret for om, om øh, det at jeg pludselig har fået anlagt <laughs> skæg og, og det at jeg taler positivt om en venlig modtagelse jeg har fået at det pludselig vil få mig til at ændre holdning til prøv det kommer ikke til at ske det, det, det ved jeg alt for meget om islam til ja øhm, yeah. Jeg, jeg kommer faktisk jeg kommer til at tænke på, øh, og det er det, uden, uden at vi behøver sådan at gå ind i, i selve øh, sagen, så kommer jeg sådan til at tænke på, øh, i sin tid, da man øh, diskuterede meget øh, spørgsmålet om, hvorvidt øh, to af samme køn skulle have mulighed for at blive vid i, øh, i folkekirken. Og en af dem, der var meget modstandere af det, det var daværende biskop for Aarhus Stift, Kælholm. Og lige pludselig, så vendte han 180 grader, og så gik han pludselig ind for, at man godt kunne foretage vilse af to og samme køn i folkekirken. Og han gav den begrundelse, at han øh, sidenhen havde mødt nogen, der var homoseksuelle, og fandt ud af, at de var jo da egentlig ret søde mennesker. Og jeg kan huske, hvordan jeg læste det der øh, interview af ham. Jeg tror, det var i Kristel Dagblad. Jeg kan huske, hvordan jeg bare tænkte, jamen, Kjell Holm, er du da fuldstændig gået for snøvsen, mand. <laughs> er, det, er det det, der skal afgøre det? Men lige hallo, hvad foregår der? Det handler jo ikke om, hvorvidt de er søde. Det handler om, hvorvidt det er rigtigt eller ikke rigtigt. Og så kan man mene hvad som helst øh, i forhold til det der med vis af to og samme køn. Men min pointe er bare, det afgørende er ikke om hverken homoseksuelle eller muslimer eller time, øh, om de er søde eller ej. Det handler faktisk ikke engang om, hvorvidt deres intentioner er reelle eller ej. Det handler om én eneste ting. Hvad er sandheden? hvad er sandheden? Det er det, der er afgørende for mig. Når jeg så taler positivt om den venlige modtagelse, jeg har fået, så er det fordi, det var en venlig modtagelse, jeg har fået. Ligger der nogle andre intentioner bag? Ja, det gør der da. Det er der slet ikke tvivl om, der gør. Det er reklamegejl. Men jeg har stadigvæk fået en god modtagelse. Og den siger jeg tak for. Også selvom intentionerne ikke er helt reelle. Jeg håber, det her det har fået sat det på plads. Og så håber jeg på, at, at I der er bekymrede, kan falde en lille smule mere til ro. Og så håber jeg på, at I har tillid til, at jeg faktisk godt ved, hvad jeg laver. Fordi det her, den måde jeg har grebet det an på, den er altså ikke tilfældig. Jeg har en tanke bag. Og ellers så glæder jeg mig egentlig bare til at få øh, smidt noget videomateriale ud, øh, baseret på det her, den her øh, råfilm, øh, der er blevet optaget en, cirka en halv time øh, fra, fra den her samtale, jeg havde med med Og det, jeg glæder mig til at, at, at vise det, fordi den, det er, jamen, der er masser af guld <laughs> og hente i det, så bare roligt jeg kommer ikke nogensinde til at konvertere til islam det er jeg simpelthen for klog til altså, det, det, det ved jeg for meget om islam til, så tag den nu stille og roligt, halv tålmodighed se de videoer der kommer ud øhm, ja så tror jeg du vil til ro jeg glæder mig til at vi ses i næste video hej hej